Vi er Jeanette og Sandra, og vi skal snakke om isomeri. Først skal vi give en definition af strukturisomeri og give nogle eksempler på disse. To forskellige stoffer er isomerer, hvis de har den samme molekyleformel. Og man inddeler isomererne i forskellige kategorier. Der er kædeisomeri, stillingsisomeri og funktionsisomeri. De to hovedtyper er strukturisomeri og stereoisomeri. Vi kigger på strukturisomeri, der har samme molekyleformel, men forskellig opbygning. Og det vil sige, at atomerne er bundet sammen i forskellige rækkefølge. Et eksempel på strukturisomeri er blandt andet kædeisomeri, butan og tromethylpropan. Og stillingsisomeri er eksemplet propan-enol og propan-2-ol. De to stoffer har samme carbonkæde, hvor OH-gruppen sidder forskelligt i de to molekyler. Hvis man har to substituenter på en benzenring, bliver der 3 stillingsisomerer. For eksempel 1,2 dimethylbenzen eller orthodimethylbenzen, 1,3 dimethylbenzen eller metadimethylbenzen, 1,4 dimethylbenzen eller paradimethylbenzen. Og det er, hvor de sidder henne i ringen. Forstavelserne orto, meta og para bruges generelt om 1,2, 1,3 og 1,4 forbindelser afledt af benzin. Så kigger vi på geometrisk isomeri. Og ved geometrisk isomeri er der en dobbeltbinding, der fastslår strukturen, også i cykloringen, altså ringstrukturer. Geometrisk isomeri kaldes også for cis- og transisomeri. Cis-forbindelser har 2 ens grupper, og her er 2 hydrogenatomer i vores eksempel, placeret på samme side af dobbeltbindingen. Transforbindelser har 2 ens grupper, placeret på hver side af dobbeltbindingen, så de er så tværs over for hinanden, som I kan se i det andet eksempel. I begge stoffer sidder atomerne i rækkefølgen CH-Cl, dobbeltbinding, CH, enkeltbinding, CH3. Forskellen ligger i de to molekylers rummelige opbygning. Z, X, Y og Z bruger vi for substituenterne, for vi nemt kan få et overblik over formlerne. Z-systemet, som vi ser ud til højre, er en prioriteringsliste af stoffer, hvor I er højeste prioritet, og H er den laveste prioritet. Og så vil jeg gerne snakke om spejlbilledeisomeri og med nogle eksempler. Den første vi kigger på, det er klor-fluor-metan, som også hedder CH2ClF. Og det er den første billede, vi har her. Det er sådan, at de er hinandens spejlbilleder. Altså det er 2 helt molekyler, der er helt ens i modellen. Ved siden af har vi et billede af brom, klor, fluor, metan, som hedder CHBr-ClF. Og de er ikke hinandens spejlbilleder, da de ikke kan lægge sig oven på hinanden og et spejlbillede. Eksemplet ligger oppe i højre hjørne, har vi et billede af hænderne. Hvis vi lægger dem oven på hinanden, er de ens. Men hvis vi har dem vendt samme vej, så er de ikke ens. Og det er på samme måde, det foregår med de 2 med brom, at de ikke er ens. Bindingslængden og bindingsvinklen er helt ens på vores molekyler, som gør, at de er spejlbilleder af hinanden. Samtidig med, når man er et spejlbilledeisomeri, så har man samme smeltepunkt, man har samme kogepunkt, og man har samme opløselighed. Men de opfører sig forskelligt over for planpolariseret lys. Altså, selvom det er den samme, når de er spejlbillede, så opfører de sig forskelligt. Den ene isomeri kører højre om, mens den anden drejer venstre rundt. Så hver for sig er de optisk aktive. En blanding, som indeholder lige store mængder af de 2 spejlbilledeisomerer, er ikke optisk aktiv. Denne blanding kaldes nemlig racemisk blanding. Og til sidst vil vi lige kort fortælle om R- og S-systemet. Det er, hvordan systemet bruges til at angive den rummelige struktur omkring et asymmetrisk
Carbonatom. Ja, carbonatomscenter. Altså det, der hedder krirale. Jeg kan ikke sige det. Krirale center. Ja. Hvor vores R, som er den her over til... Det vender forkert. Fuck. R er rektor, som står for højre, og S hedder senister, som betyder venstre. Prioritering efter rækkefølgen foregår, som Jeanette lige fortalte, via Z- og E-systemet.